Her hos De Radikale sætter vi fokus på mennesker. Det handler om mennesker, det handler om os, og det handler om de næste generationer. Lige meget hvem du er, hvor du er fra og hvad du tror på, eller hvordan du ser ud, så er vi stadigvæk mennesker. Lige meget om vi så er danske, flygtninge, udlændinge og homoseksuelle, biseksuelle osv., så skal alle have lige muligheder, lige meget baggrund og holdninger. Med hensyn til flygtningestrømmen har vi også stærke holdninger. Tag ansvar, ikke smykker. Folk sætter ikke sit liv på spil uden grund. Folk sætter ikke sine børn ud på farvand i gummibåd for sjov. Men fordi at disse oceaner, hvor der er kæmpe sandsynlighed for at drukne, er mindre farlige end stedet, de kommer fra. Staten skal hverken blande sig, hvem vi gifter os med, hvad vi spiser, ej heller ikke, hvilke traditioner vi har. Sundhed og ren natur er også et vigtigt punkt for os. At droppe olien og kul er nødvendigt. Lad det koste, hvad det vil. Det er vigtigt, at Danmark forbliver rent og grønt, så alle de næste generationer også kan få lov til at nyde det. Så det skal være et sted, hvor der er plads til os alle sammen. Der er plads til forskellige kulturer og religioner, og hvor vi kan leve side om side sammen. Med respekt for hinanden. Et samfund, hvor det er rart at være barn, hvor det er rart at være ung, og hvor det er rart at være gammel og også voksen. Hvor der bliver taget hånd om dem, der har det allersværest, og de stærke kan hjælpe dem, der har det svært. Det tror jeg sådan er over.